Det bliver spændende at se, hvad der sker her i løbet af sommeren og efteråret. Og ved siden af os, der har vi Kirsten. Og hvorfor jeg også har taget dig med hernede, Kirsten, det er jo, at du er arkeologen, ja. Den tilsynsførende arkeolog ved den her udgravning. Det er mig, der skal komme med den der teoretiske baggrund, som de andre. Det er mig, der skal være garanten for, at når de andre, de tager bøfferne, og så må jeg så komme og sige, åh, stop, det er et stolpehul for eksempel, som det vi faktisk lige har fundet nu, og det var ikke engang tilrettelagt. Nej, det hørte jeg nemlig lige før, og der kom du også med et stort udbrud, så stop, ikke længere, ikke længere. Hvad er det for noget, man har fundet her? Altså forløbet er det et stolpehul, så kan man sige, et stolpehul, det er der så mange steder. Men fordi det er i forbindelse med voldanlægget her, altså vi forløbet er ved at undersøge, om det hele taget er en del af voldanlægget, det er vi i gang med, eller det bare er en tilfældig vold, der ligger her. Men når så begynder at komme stolpehuller, så får vi ligesom større sikkerhed for, jamen så er det er et menneskeskabt anlæg, og det er formodentlig også af ældre dato. Ja, hvis vi lige går nærmere ned og kigger på det, så er det faktisk det første, I ligesom har fundet frem til her. Det er det, ja. Og altså, det ser jo ikke ud af noget, og vi kan heller ikke sige, hvad forbindelse det har endnu, for vi har kun ét i forhold til hele voldanlægget. Jeg kunne godt tænke mig at spørge, Kirsten, hvad forventer du egentlig i selv din vildeste tankegang? Hvad er det egentlig, du forventer at finde her? Altså det, jeg gerne vil finde, nogle potteskår, som kan sige noget om, hvornår man har startet hele det her anlæg. Fordi vi ved ikke rigtig, hvornår de her er fra. Nogle siger, det er noget med vinterne, altså op i middelalderen. Er det vikingerne, der har lavet det, eller skal vi helt tilbage til jernalderen? Fordi vi har i Jylland, er man begyndt at undersøge, har man undersøgt sådan nogle folkevolde her. Og det viser sig faktisk at være anlagt i jernalderen. Altså nogle enkelte lige før Kristi fødsel, og hovedparten af den i 2. til 4. århundrede efter Kristus. Og det kunne være sjovt, hvis vi kunne koble den her sammen med det der. Så ganske almindelige potteskår, som jeg kan datere på. Men altså, også fordi, altså guld, og det tror jeg ikke på. Jeg tror ikke, det går man ikke at smide med. Du mener ikke, at man hernede finder Lollands guldhorn? Jeg plejer altid at sige, at guldhorn, det er noget med unge, uskyldige piger i Sønderjylland, der falder over den slags. Og det mener du så ikke har fandtes her på Lolland? Nej, altså, ja, jeg tror, guldhornene, det er... De var de to der, altså jeg tror ikke, der er flere. Men også fordi, altså guld, det, når du finder, når du finder, så det er i graven, ikke? Altså det er folk, der har fået det med til den anden verden, eller hvad der nu sker, hvad man nu tror på, ikke? Og det er ikke noget, du har gået klatten med. Du har passet på de få værdier, du har haft. Jeg skal lige spørge dig, hvor dybt skal I ned her? Vi skal ned til undergrunden, men det er noget med, ja, 1,5 meter, 1,5-2 meter. Det er noget i den stil. Det er i det niveau, ikke? Og dernede, der viser med næsten stor sandsynlighed sige, om der har været, eller hvordan er ledes? Ja, om det er en vold, og hvordan den ser ud. Altså, vi skal ned og have fat i det, som er istidsaflejringen, undergrundslæret. Det gule lær, som alle, der har haft en spade i hånden på Lolland, godt kender. Det er gode, massive lær. Så der er vi nede i sterile lag. Og det er dernede, vi skal. Hejrede skov, og det skulle efter sigende være den modsatte del af den her vold, som hedder Hejrede vold. Og hvad er det, I skal lave herude? Ja, lidt i samme stil som over ved Søholt. Altså, vi står her på det fredede stykke, cirka 100 meter af volden bevaret, og det er jo et vældigt anlæg med en utrolig voldsomt bygget vold. Og nede på den side er der rester af selve voldgraven. Og der er vi interesseret i at på samme måde få et snit igennem, så vi kan kigge ind i jordlagene, ligesom når man skærer en lavkage, kan se, hvad det består af. For at se blandt andet, om nogle af de, og det er længere nede der, hvor der er ligesom noget, der kunne ligne nogle små voldinger, om det er en ældre del af volden på det sted her, der gemmer sig der. Og få en fornemmelse af dens alder. Og der har vi en chance netop her, hvor vi står. Der er et anlæg her, der i fredningsdeklarationen er blevet betegnet som en gravhøj fra bronzealderen. Men det er ikke noget, man ved noget om endnu, sådan rigtig. Ja, der har været en mindre undersøgelse tilbage i 40'erne, tidlige 40'erne, hvor Nationalmuseet lavede nogle ganske hurtige snit og grøfter igennem systemet. Og beskrivelsen tyder på, at det er bronzealder, men vi vil gerne se lidt nærmere på det, fordi vi, i de her år har vi gjort mere ud af at ligesom studere og tolke jordlag, end man gjorde på det tidspunkt. Så der kan være nogle oplysninger at hente. Jeg har videnskaben også nået lidt længere med hensyn til at kunne datere sådan noget lignende ud fra nogle forskellige andre synsvinkler, end man kunne i 40'erne. Ja, bestemt, fordi der er meget relativt få genstandsfund, altså få lerkar og andet, må vi regne med.
men man er blevet skrabt til, hvis vi finder nede i lavningen i det både noget pælerester, noget palisadeværk, som der er i de jyske volde af den her slags, så er der mulighed for at skære en skive ud og sende ind til overringsdatering. Og det er jo moderne teknik, som er blevet rigtig forfinet her i 70'erne og 80'erne. Ja. Så for eksempel udgravet Virks Volde, der fik vi dateret den. Det var noget af det første hernede på Lolland med overringsdatering, hvor vi ganske præcis fik årstallet i det årstal af det fældet. Og der vil vi være vældig langt med at kunne placere anlægget her, hvis vi har sådan en datering. Det vi har set indtil nu er fra juni måned, og nu er vi i september. Og Karen Lykkegaard, hvad har du at fortælle nu? Ja, det har været en varm og udbytterig sommer, og vi arbejder stadig derude, men vi har nået nogle meget store og spændende resultater, og er godt tilfreds med forløbet. Vi har fået en datering, og vi ved noget mere om, hvordan volden er opbygget. Og der er historikere fra forrige århundrede og fra begyndelsen af det her århundrede, der har beskrevet både den fredede vold, og også hvad der dengang var synligt på marken. Og de kædede allerede dengang det voldstykke derovre ved Søholt sammen til et helt anlæg. Og senest har naturformidler Svend Thorsen været inde på teorien. Og det var egentlig det, der var starten til det, for at sige, er der hold i teorierne? Lad os få noget fakta frem. Der var jo de gamle teorier om, at det var bygget i forbindelse med urolighederne sent i 1600-årene ved svenske krigene, eller det kunne skyldes vinteroverfaldene omkring år 1000. Vi har lidt af en datering på voldanlægget nu, så vi kan sige, at det skyldes ikke de stridigheder i 1600-årene, da der var uroligheder og krige med svenskerne. Og volden er heller ikke anlagt omkring 1000, altså i vikingetiden, med vinteroverfaldene, men i en tidligere periode. Vi har fundet både ved Søholt og ved Hejret har vi fundet Lerkarsgård. Og ved Søholt har vi fundet så stort et stykke som det her. Det er fra den sene del af oldtiden. Og selve skåret, det kunne være fra yngre bronzealder, jernalderen, op til ældre vikingetid, indtil Østersøkeramikken kommer. Men i yngre bronzealder kender vi altså ikke anlæg af den her slags nogen andre steder fra. Og derfor er det rimeligt at sige, at det hører nok hjemme i den periode, som de jyske folkevolde, som det ligner så meget. Det her skår, det er jo ikke et, der er kommet med op med jorden, da man byggede volden. Det er det for stort til. Sådan noget snus her, ikke? Det kunne være kommet med op. Men det er simpelthen tabt på stedet af dem, der byggede voldanlægget, og gik og puklede med at grave lige op af voldgraven og lave voldkronen. De har formentlig haft noget mad med, og det er så gået i stykker. Og de skår her fandt vi en stenlægning, og derfor har det ligget ligesom gemt, også for vores gravende redskaber. For det har været hård ler, og havde det ligget direkte i leren, så kunne vi meget let have splintret det mere, end det blev. Det er meget flot fundet, det her. Skåret her har en anden spændende historie, det er fra Hejret. Og nede i bunden af Hejrevolden var der det mørke lag, og deri var der Lerkarsgård fra bundestenalderen. Og der er vi altså flere tusind år inden det tidspunkt, hvor volden er anlagt. Men der har vi jo så en sikring, der siger, at det er altså anlagt efter det tidspunkt, da man boede der. Og vi har samtidig fundet ud af, hvor stort, hvor fantastisk stort et anlæg det er. Nu har vi her senest gravet nogle snit ud på marken, der viser en parallelitet til det inde i skoven, det store snit, vi har der. Og der er voldgraven, den er 8-9 meter bred og går ned i 2,5 meters dybde. Og voldkronen er der over en strækning på 17 meter. Altså det er jo et anlæg af dimensioner, og så er det jo ikke bare over en kort strækning. Altså stykket op fra Hejresø ned til Røgbøllesø, det er en strækning på 1,2 kilometer. Så det er jo et gigantisk jordarbejde. De pinde, vi ser derude nu, hvad betyder de? Ja, der er dels landmålerstokkene, og det er den markering, som vores landmåler har anbragt, da han opmålte hele det fredede anlæg. Og det er jo vældig vigtigt, samtidig med at vi graver, at vi så også undersøger det, der ligger fredet og synligt i dag. Og der kunne vi ud fra tegningen, der fik vi nogle kurvaturer frem og et overblik over det fredede voldanlæg, som gav et meget spændende inspiration til at finde ud af, hvordan det har set ud engang. Og så er der de pinde, der ud over marken, ud over stubmarken, der er dels stikkerne med vimplerne på, og dels så er der de mere rå træpinde. Og dem har vi anbragt, inden vi startede udgravningen ud på marken, hvor vi gerne vil finde den overpløjede vold, hvor den egentlig har været. Vi har kunnet se den på luftfotografiet. Men der er vi markeret dels efter luftfotografi og dels efter terrænforholdene, hvor det vil være godt at grave for at finde den. For når maskinen først kommer, så går det stærkt,
Og der må vi have besluttet os inden, hvor er det, vi vil grave helt præcist, så der ikke går tid med, når maskinen er der og rager rundt og finder ud af det. Ja. Hvorfor er der to rækker stikker derude? Ja, den ene række, den lave, den markerer det forløb af volden, som vi har kunnet se på luftfotografiet af den udpløjede vold. Der er en lille lys stribe, der markerer en forskel i væksten på den afgrøde, der var, da man fotograferede marken fra luften, hvor kornet altså er groet anderledes. Og den anden række, den virker mere sandsynlig, når man kigger på terrænet. Der er vi cirka en 40-50 meter fra den anden række, og der er vi højt oppe i terrænet. Så højt, så hvis der har været nogle angriber, så de kunne stå deroppe og kigge ned på det voldforløb, som tegner sig på luftfotografiet. Og det voldstykke, det slutter oppe ved et meget højt udkigspunkt, hvor man har meget smuk udsigt ud over Maribo Sø. Og det svarer i sin afslutning til den afslutning, vi har ved Hejrede Sø, hvor det også er oppe ved en meget stejl skrænt, hvor skrænten ligesom fungerer som naturlig forsvar. Og det samme, som vi har over ved Søholt, hvor det også er en stejl skrænt. Og derfor vil jeg ud fra terrænet mene, at vi skal derud. Og det kan måske være noget andet, vi ser på luftfotografiet. Men det vil altså udgravningen ude i marken forhåbentlig afsløre for os. Hvorfor har I en gravemaskine på derude? Ja, det er til de snit ude på marken, hvor vi gerne vil undersøge, hvor volden og hele voldanlægget har gået derude. Der vil vi ikke bruge håndkraft. Jorden er meget hård. Håndkraften bruger vi inde på det frede, hvor vi skal være ekstremt forsigtige. Men ude på marken, hvor det hele er ved at blive pløjet sund og sammen, og vi faktisk er i sidste udkald, kan man sige, med at fange voldforløbet, der bruger vi en maskine, der er så meget hurtigere. Og der graver vi lodret ned, ligesom inde i skoven, og fanger i væggen selve forløbet. Og der er der uendelig lidt tilbage af selve voldkronen. Der er det lyse, der ligger oven på undergrunden. Det er en 20 cm. Det er alt, hvad der er tilbage. Og det sløjfede man og gravede væk og kastede ned i voldgraven, den dybe, cirka 2,5 meter dybe voldgrav, da man gerne ville se at dyrke marken i midten af forrige århundrede. Og det er altså dels det lyse, og så det, at vi kan se nedgravningen, den dybe nedgravning, voldgraven, der gør, at vi kan sige, her har vi volden. For det lyse i sig selv står så diffus, at det er ikke nok til at sige, der har vi anlægget. Og på spændende planter og i det hele taget bare nyde naturen, kan vi lægge vejen om af voldanlægget, og så nyde det spændende nye, at der er et anlæg der fra jernalderen, overgangen mellem ældre og yngre jernalder. Vi siger tak til Karen Lykkegaard